Jeg synes, at den indflydelse, jeg har fået i forhold til at være i bestyrelsen, den er stor, og det gør, at det startede ud med, at jeg godt ville have en legeplads, og nu er jeg faktisk også begyndt at bekymre mig om vores større holder, og om vores hegn bliver malet, og den indflydelse, man får, det synes jeg bare er helt fantastisk.